Ja. Klar, jeg er med, jo. Ja, vi er klar. Så syng der for helvede! De får fiskefin. Fiskefin, okay, jeg går i gang nu. Jeg går i gang med Benny. Kom nu. Spiller. Min navn er Vagn, jeg tager med sangen. Jeg ved det første lavn, den gang jeg håber, at stiger vagner. Kom nu ud for en gang, og for en time siden det hun skal lave, eller blev enig med mors mag. Den dag er blevet tiger for ned fra en mor. Falder mig så slag med i huer, drille den en gaskompo. Og hylder skræd, så kom i mor, nu har vi kun at cykle skåret. Den dag er blevet 27, der kommer til at træde en rev. Og fik den spidselig ind i ju, slag så hårdt, den er brækken i pyramid. Mine fingre, de er åbnet stive af rav. Den dag er blevet 44, du mistede dem i øje fordi den kom i glem mindre. Som er lige var ved at smøre, lægen byen fedt med fiskesnøren er hvor en grøn klar. Den dag er blevet 85, så fik han ordentligt igen og nier sig så. Sådan færdig. Hvad du sagde? Så vi bare din patter for helvede! Kælling! Ja, det var fandme fedt, det der. Jeg sagde, slap af.